Hej, velkommen til en video her på Hylden 004. Det her bliver den første video i rækken af en serie, som jeg vil lave nu, som skal hedde Kagetid. Det her det er en meget nem kage, jeg skal bage i dag. Det er havregrynskugler. Den er rigtig god til jul, så lad os bare begynde. Så går vi i gang. Det vi skal bruge er en skål, 30 dl skål af det her. En ske og sådan noget, så I ikke sviner for meget. Så skal I bruge 120 gram havregryn, 140 gram smør, 2 spiseskefulde kakao, 1,5 spiseskefuld vand. Den kan I også lave til appelsinjuice, alt muligt hvad I vil. 90 gram sukker og 2 teskefulde vaniljesukker. Så skal I bruge 70 gram kokosrasp til pynt. Ja, vi skal have blandet alle ting sammen til at starte med, så vi tager havregryn, smør, kakao. Vi slår lige klumperne ud, nogle af de store der, de er små lidt lige meget. Kakao. Sukker og vaniljesukker. Og vand. Så skal I faktisk bare røre det her rundt, til det bliver sådan en fast masse-agtig. Så det vender jeg lige tilbage, når jeg har gjort. Hej, så er jeg tilbage. Nu har jeg fået dejen, hvad siger man, til at blive fast. Nu vil jeg lige komme med et tip. Ikke brug skeen. Vask dine fingre rigtig godt. Og så går jeg i gang med at ælke det-agtigt. Men ske kan du lige altid smage på. Så tager du sådan, hvor stor du nu vil have din havregrynskugle, og ruller den ligesom med pebernødder eller sådan noget. Og ja, det bliver lidt beskidt, det kan I måske ikke se. Så snupper jeg lidt kameraet her. Så har I jeres kokos, 70 gram, som I har lagt op i, også gerne mere, som I lige dækker over. Så har vi en færdig havregrynskugle her. Så har vi den, jeg lige har lavet. Så har vi ruller. Og en til. Så bliver jeg bare ved indtil I er færdig. Og så er der serveret. Jeg glemte at sige, at den her opskrift er til cirka 8 personer. Nu vil jeg smage. De er virkelig gode. Så bare prøv dem. Det tager cirka 15 minutter, så det er meget hurtigt. Nu skal de lige i køleskabet i 10 minutter, og så er de færdige. Ha' en god dag. Hej, jeg vil bare lige sige endnu en gang tak, fordi du kiggede med, og ingredienserne står nede i beskrivelsen. Like der, og subscribe der. Tak fordi du kiggede med.